Hvad så alle sammen, og velkommen til dagens prediction video, hvor vi har mesterskabsspillet i Brøndby AF og Midtjylland Silkeborg. Begge er på hjemmebane. Brøndby og Midtjylland kan få mesterskabet. Begge har 62 point, men Brøndby har en del bedre end 8 forskel. Det vil sige, Brøndby, hvis de vinder, så bliver de mestre. Men de møder AGF. Og Midtjylland møder Silkeborg. Jeg vil godt tilføje, at de har slået AGF 2 ud af 2 gange. De slog dem til Bubukanen. Og de slog dem i ligaen en uge efter. Ja. Men jeg vil sige, at Silkeborg stadig er en nemmere modstand. Så det var svært for dem. Og så er der selvfølgelig en direkte duel mellem FCK i Nordsjælland, hvor FCK er dog på hjemmebane. Hvor der er til serien. Danmark får jo 5 pladser i Europa, hvis Fiorentina vinder Champions League. Hvis Olympiakos, de vinder, de slog jo Aston Villa ud, ville de være så dum. Hvis Olympiakos vinder Champions League, så overhaler Grækenland også. Som bedste liga, så kommer de op på 15 pladsen, og vi er på nummer 16. Det vil sige, at vi kun får 4 pladser i Europa. Det vil være det så egentlig er, der kommer i Europa. Fordi lige nu, på grund af Silkeborg vandt, det var lidt ligegyldigt, selv hvis AGF havde vundet, fordi det er en 5 og 6'er, så vil 7. pladsen Randers, de vil møde FCK eller Nordsjælland. Nordsjælland, de skal jo vinde over FCK. En uge kører der jo ikke nok, fordi de er ikke point foran. Plus, hvis det var en uge, så FCK vil også få et point, men de har samme mål for at lidt. Men FCK har bare skåret flere mål. Men ja, de spiller også et point foran. Men ja, Brøndby har langt bedre mål for. Det var lige så Brøndby er lige så god, som FCK eller Nordsjælland. Og Midtjylland, de tabte engang til Nordsjælland. De var jo bedre 3-0 og fik alligevel 3-3, selvom de fik 2 mål eller noget. Det er faktisk sjovt, når Albin Trusa kom på ugen 12 i 31 til loven, så havde han selvmord i 32. For ja, for første gang i 25 år, og det er kun sket 2 gange i 56 år, at OB rykket ned. Vi gjorde det i 98 år, vi havde et meget bedre hold. Der rykkede vi ned sidst, rykkede op med det samme igen, nummer 1. Og så gik det bare godt, efter vi havde rykket op. Fra 8 til 11, der fik vi 3 andenpladser. Og så lige siden 2011, der har der været en femteplads i 19. Hvor på sidste spil, der vi går for en tredje, vi blev både overhældt af Brøndby og Esbjerg. Hvor Esbjerg de rykkede op og fik en tredjeplads med det for dem. Det gjorde Lyngby også sæsonen inden. Og så havde vi også fået en syvendeplads, hvor vi skulle kæmpe om Europa, hvor vi havde tabt. Det har vi også prøvet. Jeg kan ikke lide, hvem sæson det var. Men ja, det er det eneste gode, der er sket. Fra 11 til 24, det er hende til 13 sæsoner. Det har været en 5. og en 7. plads. Ellers har vi bare nummer 8 hele tiden. 8, 9, 10 stykker. Og nu så vi desværre skæbnen i øjnene. Vejle, fanden med det stigende, de ender med at tabe den sidste, på grund af Alman 2 slår selvmord, de 14 står altså rødt kort. Så Anders overhælder. Ja, de overhælder, de var foran. Men, vi burde lavet selvfølgelig comeback på hjemmebane, vi var foran, og så lavede de selvfølgelig comeback. Det var også pisse ligegyldigt. Jeg havde dræbt et eller andet, hvis Hvidovre havde scoret mod Lyngby. Den endte 0-0. Hvis Hvidovre søster havde scoret og endte med at vinde over Lyngby, og så ender med at tabe, så var jeg glad, fordi Hvidovre, de skulle jo vinde, og det skulle vi jo. Og så blev jeg overladet på målforskellen. Altså selv med den der sejr mod, den kamp vi tabte til Hvidovre. Jamen, og Lyngby, altså, jeg bare tage dem, da vi tabte en til Hvidovre, det er lige 3 point ekstra, så kom vi op på 35. Og så en til Lyngby, for uafgjort. I stedet for, så var vi oppe på 36, og plus Lyngby, de har mistet 2 point, så var det nede på 34. Så havde vi overlevet. Så vi skulle have vundet og spille en uafgjort med. Så var den sådan, prøv at se på ringen der. 8-8-16, Vejle og Lyngby gjorde præcis det samme, 9-9-14. Og ringen kan det jo hjælpe over. Både AGF og Silkeborg, de er lige så gode som Randers. Viborg er bedre, men det er fordi, Viborg og Randers er selvfølgelig med dårligere modstandere at have det sidste. Og AGF og Silkeborg kommer nok ikke til at få deres ældstiv ind, når din mod Brøndby og Vindland på udvand. Men ja. På grund af Silkeborg, det var ikke ved Silkeborg, AGF havde han, så får Silkeborg, de får Europa League til næste sæson, på grund af de vandt,
Det er Bukkan. Det er gået fra det Europa League, og kan man sige. Brøndby får spillet Champions League. Hvad hedder det? Lad os se her. Ja, og så det er jo selvfølgelig Champions League. Kampe til andenpladsen, og så FCK eller Randers, hvad man, eller Nordsjælland, hvis Nordsjælland kan stå på, det håber Randers nok på. Så har Nordsjælland eller FCK selvfølgelig hjemmebane, fordi det er for det bedste hold. Det giver også bedst mening, så skal de spille om. Men er det ikke vildt, på grund af, at selv hvor de vandt det kan, så får Nordsjælland ikke, så får Nordsjælland ikke europæisk. Men Randers kan ende med at få europæisk, mens nummer 7. Og kun til, at man har europæisk nede på 7. Det er bare så man har noget at spille om. Og derfor, fordi til dem der spiller om nedrykning, og så dem der bare er sådan lidt langt væk fra nedrykning. Og Anders endte med lige mange point som AGF endte over. Selv sådan en Lyngby og Vejle endte over, så er det bare i point. Hvis vi havde vundet mod ikke mod OB, hvis vi havde vundet mod Viborg, havde vi jo teoretisk set overhalet Silkeborg på mål, så nu har vi selvfølgelig minus 11. Det havde vi selvfølgelig ikke, hvis vi havde vundet. Så havde, Silkeborg teoretisk set rykket ned. Altså hvis de tabte i dag, ikke? Ej, hvor dumt. Prøv at se, det var OB. Det var 3 point efter. Overvej lige AGF, hvor dårlige de gør er det. De ender med at være 16 point efter Nordsjælland. Men det næste skabespil kom i gang. Der var 1 point efter. Men der var at se Vejle. Man havde jo ikke forventet OB var vinder. Altså, det var der Randers, der når Lyngby lå der 8'er. Hvor fanden der også, mand. Ej, der var jo ikke nogen. Ej, hvor er det ringen. Ej. Mane kommer der på ugen for OB. Altså i den her uge, det var i sidste uge. Wow. Ej, hvor er det ringe, mand. Vi fik, men månedens spiller i maj er faktisk blevet fundet, selvom sidste spillerunde ikke er blevet taget endnu. Månedens spiller, det blev faktisk Unupia for Vejle. Og månedens unge, han er ikke lige her, men det blev Kjær Omgaard for OB. Jeg ved ikke, om han er i nogen gang. Jo, han er i 30. spillerunde. Han scorede 4 runder i streg. Han fik ikke nogen til at score mod Viborg. Det kunne være kun Max Sanger. Men ja. Lorte sæson, og mit hold rykker ned. Så vi laver en OB. Men vi er et bedre, hold end OB. Vi havde det 6. største spillerbudget i Superligaen. Det er også derfor, rundt man har. Det er også derfor, ens OB's mål er altid komme i top 6. Fordi vi har det 6. største. Dem, der har det største, det er FCK. Det andet største er gået ud fra det er Brøndby, og så er det vel Midtjylland, så er det vel Nordsjælland, eller AGF, nej Nordsjælland, de er faktisk meget, så er det vel Nordsjælland og AGF. Og så er gået fra top 5, det er sådan bare på det rundt, jeg er gået fra det FCK, Brøndby, Midtjylland, Nordsjælland, AGF, og så OB. Og så er vel Randers eller sådan noget. Jeg tror ikke selv, at vores budget er særligt, at Hvidovre er selvfølgelig lavt, sammen med Vejle, og jeg tænker også, det. Hvis du skulle nævne top 12, så vil jeg faktisk sige FCK, Brøndby, Midtjylland, Nordsjælland, AGF, OB, Randers. Ja, så vil jeg nok sige, hvad vil jeg sige, Silkeborg vil jeg sige, så vil jeg sige Viborg, Lyngby, Vejle, Hvidovre. Det er også derfor, vi bliver den dyreste nedrykker nogensinde. Vi havde 60 millioner danske kroner her, så det. Det, i spillerbudget, det var det, vi solgte Mente til før. Det var også latterligt, hvor meget vi solgte. Vi solgte Emmanuel Sabi, da han tog med, han begyndte dæk. Ham solgte vi til Lee Havre, der lige var rykket op i lige gang. Jeg ved ikke, om han overlede de år. Det må jeg da håbe for ham. Jeg ved ikke det. Den blev jo afgjort i går. Det gjorde de lige præcis. Prøv lige se. Lorent rykker ned. Kommer og så hoppe på, øj hvor det ser, hvad de endda, men de havde scoret flere mål, og så var jeg, måske i Frankrig er det indbyrdes,
Hoppe. Har PSG ikke vundet 12 kampe? Føler jeg rimelig ringe. Mono på til her i fanden. Nej, jeg er bræs på tredje, ja. Ej, nej. Men ja, de ordner sgu. Emmanuel Sabi, så er der ordner. Nu skal vi se. Jeg ved ikke, hvad for en... Jeg tror, det er championship. Så har vi Preston. Der røg frøkanon til. Sabi, hvad fik... Jeg ved ikke, hvad vi fik for Sabi. For 5 millioner eller sådan noget. Brøkka, der fik vi sådan 11 millioner for. Og jeg taler i danske kroner. Næste er Isfyn. Er det egentlig i dag? Der er... Playoff kommet. Ja, det er det sgu. Så... Var det ikke... Jo, pæk. 0-0 på West Brom Stadion, og så så 15-3. Var det ikke det samme her? Jo, 0-0 med 1. 4-0 til Leeds. Og så i dag er Leeds så 15. Det var også... Det var også det bedste. Altså, Leeds så... Vi ville hellere have Leeds West Brom. Altså, jeg er god for de fleste danskere her, vil have Leeds så. Især på grund af Rasmus Nielsen, så man ikke engang spiller der. Han er jo lånt til Roma, men han kommer tilbage næste sæson. Det er jo vildt, hvor mange lige spillere Leeds ikke behøver at sælge, at de lånt sygt mange måder. Nu kan jeg ikke lige vise jer det. De var jo nødt til at selv Tyler Adams, der lavede efter en sæson til Bournemouth. Efter han var tæt på at komme til, hvad hedder det, Chelsea. Og så sin sted, han blev lånt til Bournemouth, men der var en klausul, som de nok betaler på gået fra Bournemouth. Så de jo lånt på Robin Cox, som kommer med til EM. Frankfurt, de har lånt næsten noget. Men lad os lige se. Hvor ender Preston? De ender 10'er. Oh, nej, jeg tabte de... tabte de seneste 5 kampe. Shit, det er dumt. Men ja, så vi solgte Sabi til Levi Havre, vi på, jeg ved ikke, 5 millioner, jeg brugte vi selv med for dem, på 10 millioner. Brugte jeg solgte vi til, på 11 millioner. Til Preston, så solgte vi selvfølgelig Mense for 60 millioner, 50-60. Jeg ved ikke, 52,5 millioner. Det var ligesom, det var præcis det samme, som inden de købte Bisek for. Og Bisek er jo vanvittig, den her sæson på Ølund. Han er bare på, han er bare startet i toppen hele tiden. I hvert fald er Danmark slået. Vi solgte ham jo til Newcastle. Men 7'er, så det behøver vi ikke tjekke, fordi han blev lånt ud til Feyenoord, og sammen alligevel. Så mænd nummer 2. Ajax kom op og fik en 5. 6 point! Ha! Er det ny rekord i R divisionen? 6 point, og det er endda Vitesse. Jeg kunne stå, hvis det var sådan Volendam. Actual show, eller al... Jeg ved ikke, hvem det her er. Altså, jeg kender alle klubberne her. Altså, det må jeg høre om. Jeg har aldrig hørt om Almere City, og de må jo have rykket op på sidste sæson af. Ej, hvor er det ringe, mand. Vi tænker. Det er ikke en dårlig smål, måske. Plus, dem der er over dem har kun vundt 4 kampe, men det... Hvad? 4-7-6? Ah, okay. Jeg tror, det er en fejl. Fordi der står... Bror, der står 6 point her. Det vil sige 2 sejre eller 6 uafgjorte. De 6 uafgjorte er der. Men jeg tror måske, skal der seriøst stå 0 sejre og bare 6 uafgjorte? Jeg tror måske, der skal stå 0 sejre. Vel. Men ja, han røg selvfølgelig også. Ja. Skal vi bare lige... Lad os bare lige gå ind på Odense, for jeg fælder, der var en mere. Vi fik James Gomez. Ikke særlig god. Myre, vanvittig. Bojang har vi ikke brugt. Tribul, fin. Helander, elendig. Mauritsen, elendig. Burai, lånte vi ud med det samme igen. For han var ikke god. Køler, vanvittig. Men ham har vi ikke brugt de seneste par kampe, fordi han har lavet nogle udtalelser. Jeg tror måske, det bliver, han gerne vil forlade klubben. I hvert fald Al-Hajj, agent, har sagt, at han ikke er værdig til at spille i første division. Han var ikke engang god nok de sidste par kampe til at starte den forway. Men han igen siger alligevel, at Al-Hajj ikke er god. Han er ikke værdig til første division. Så vi kommer til at miste ham. Vi kommer nok også til at miste Van Køler igen. Dan Dijkstra, han var vanvittig i efteråret. Ellers ikke.
Vatsanen spilte vi ikke, han blev også udlånt igen. Uhusu var fin. Selvén udlånte vi også igen. Alhat var vanvittig, men igen kun i efteråret. Rasmus Vestergaard, ja, han er confirmed. Jo, 13. maj, ja, han er confirmed. Han har været udlånt to sæsoner til Kolding, og nu er han også confirmed, da han skiftede. Selvén til Vestre. Magnus Nielsen, ja, han rører på en fri. Til Vendsyssel. Ham mister vi på en fri. Vi mister også Bernat. Vance, hvis vi bliver udlånt. Burde Soraya solgte vi først efter en halv sæson. Vi købte ham, så solgte vi ham for 6 millioner. Vazana blev udlånt, ja. Mustafis blev udlånt, Burai blev udlånt, Tonkia blev udlånt, han var oppe. Kjermgaard blev udlånt, så fik vi ham så tilbage i december. Egan Mokolle blev udlånt, Sabi. Læske 52, ja, det er sådan 5 millioner. McFarlane blev udlånt, han blev tilbage. Hun kan da så hurra. Ham har jeg helt glemt, ja, ham havde vi en sæson. Eller en halv brugt ham selv. Ja, Frøk her, røg for 11 millioner. Trandersson, og han røg på en fri. Det var en sko. Global King, og jeg var en fri. Jeppe Tørsko. Selvfølgelig. Jeg gør... Åh, ja, det vidste jeg. Selvfølgelig Minte. For en 52,5 millioner kroner. Breham. For at overveje. Hvad? I markedsværdien tramper som... Altså overvejende. Markedværdi 440. Som 200. Ja. Vi fik intet for ham. Altså. 52,5 for Minte. 11 millioner. For hvad hedder det? For Frøk er 6 millioner, tror jeg, for Sabi. Og hvad? Breum? Han røg for 2 millioner, tror jeg, eller sådan noget. Altså, Breum. Til gode at hætte Eagles, hvor han også gør det godt. Han er også en af dem, som... I know. Han kommer selvfølgelig ikke med til EM, men han er rimelig god. Og han kan nok også få debut snart. Ja. Må prøve at se. Martin Hansen forlænger. Selvom vi ikke bruger million. Det var også i juni. Så vi forlænger med Markus Gustav Jensen, og vi forlænger med Kriker Million. Det er jo kun de unge, og så Martin Hansen, der er jo ikke nogen, der kan sidde på den måde. Hvor er det utilgiveligt. Nå, det har været en lang nok video. Jeg laver predictions nu. Vi starter med FCK Nordsjælland, for det er den mest kedelige. Så er der også sidste spildag i Serie A eller Liga. FCK Nordsjælland, der siger vi en toleret 2-1 sejr til FCK, så de får tredjepladsen og skal møde Randers. Så har vi Brøndby AGF, der siger jeg. Så siger jeg 2-2. Og så Midtland Silkeborg siger jeg 3-0 til Midtland. Så er det sagde, Midtland vinder resultatet. De har samme antal point, men Brøndby møder en svær modstander. De er begge på hjemmebane. Det er altså mest svære. Godt sat op. Og det er, vi møder de to dårligste hold. Så de er på hjemmebane alligevel. Jeg håber også på hjemmebane, fordi det er duellen mod Nordsjælland. Men jeg tror bare, at Midtland de vinder. Det er jo ikke det, jeg forløbte den sæson. Men det kan jeg jo se med en prediction-video. Som kommer om et par dage. Hvor jeg reagerer. I morgen der kommer mine reagere på familie ud. Kommer lige en uge for sent, men ja. Jeg vil gerne have oplevet den her i weekenden, men nu var der lige på det ekstra video. Så den kommer i morgen, for jeg gider ikke. Jeg gider ikke på det en bundsning kreationsfinale. Især ikke når Düsseldorf, de vil gerne 3-0 på udebane mod Borgholm. Der vil Hamburg igen på flertiden. Skal vi komme ned til den? Der. Lad os lige tage, det er klokken 4. Helvede, det er ligesom ved FCK-finalen i går, der kunne jeg ikke se den første af alle her. For jeg selvfølgelig så OB på min main, og så tror jeg, så jeg står på sagen. Okay, jeg keder mig, om de viser den mellem via play, håber jeg. Og så ser jeg lige så ved, så ser jeg anden halvleg, så vil jeg håber selvfølgelig Leeds, tror jeg, op. Så jeg siger 2-0 til Leeds, ja. Så vi siger 2-0 til Leeds, så siger vi 2-1 til FCK, vi siger 3-0 til Midtjylland. Der er vildt at sige 3-0 til Midtland, de kommer sikkert til at dumme sig. Så siger vi 2-2 Brøndby AGF. Okay, Midtland bliver mestre. Vi ses i min næste video. I må alle godt derude. Hej.